Standing there and looking about Whitney. Yeah. Det har sin fordel. I forhold til hvor meget du har brokket dig, og at skolen aldrig rigtig lukket. Det giver mening. Man tror ellers, man ender med en 36-siders to-do-liste. Ikke bare dogenskab. Hvem skal være din nye ven, når jeg ikke er her mere? Jeg tror ikke, der er særlig mange, som er på den her skole. Måske en der på hele kloden. Jeg kan selvfølgelig ikke udtale mig om universet.